Disney Junior præsenterer et magisk øjeblik med pyjamasheltene. Ulines fjer kan få en vær til at flyve. Men da ulvene får fat i nogle af dem, kommer de op og toppes. De fjer er mine. I kan ikke bruge dem imod mig. Ulve styrer, og flint styrer mest. Hvis du er så fantastisk, hvorfor flyver du så ikke selv? Det var min idé. Min geniale plan. Jeg skal nok flyve, når jeg ved det sikkert. At redde ulvene? Gispende gækkoer. Flans har godt nok lavet rod i den. Jeg kender følelsen så meget for fantastiske fjer. Dine fjer er fantastiske. De er bare overhovedet ikke svaret på alting. Faktisk, så tror jeg, at det her kræver en kattestribe. Ja, og nogle super gækkomuskler. I har ret. Lad os få de fjer igen. Ha! Ulevingevæld! Oh! Kattestriber! Okay, ulvefugle. Nu lægges der an til land. Oh, yeah! Oh! Hey, I ødelagde det. Vi var på vej mod månen. Nej, vi var ej. Vi kom næsten til skær. Ja, du fik os til at flytte op helt alene. Det passer, Flens. En plan, du ikke selv tør tage del i. Hvad er det for en plan? Jeg er den, der er smuttet. Jeg sladrer. Hvad snakker I om? Jeg er en god leder. Jeg finder på en anden plan. Med mig i spidsen er vi ustoppelige. Helt klart, Flens. Jeg tror ikke, de kommer til at lytte til dig lige foreløbig. Ulvene fløj ind i problemer, men pyjamasheltene brugte deres superkræfter til at stoppe dem og få dem sikkert ned på jorden igen. Bliv lige her for endnu et magisk øjeblik, og du kan se pyjamasheltene på Disney Junior. Tryk på skærmen for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.